Hallo og velkommen til Nordisk E-Racing. Det er gruppe B, I ser på, og det er et recap af løbet i går fra Spa, Brockenshaw, eller hvordan de nu udtales. Det var rigtig dejligt vådt, så det skal nok blive spændende at se lidt på det. Så vi kører lige lidt, og så ser vi, hvad der sker. Lige prøve at se starten igen. Vi kan finde den på. Det ser ud. Da. Lad os jo godt nok lige klemme sig ind der. Fandme ikke mod plads. Igennem Nerus. Så fedt det sving. Så bliver der regnvejr. Hvor vil den lige pludselig vise. Lad os spille. Jeg er godt klar over ham der, Peter Pedal, laver op i Porsen, der han er kørt, så. Jeg forsøger ikke engang at følge, faktisk ikke engang at følge med ham. Jeg forsøger bare at holde bilen på vejen, og så holde Lasse bagved så vidt muligt. Meget gerne forbi. Mærkeligt nok, ikke? Ligger bagmanden og truer der i baggrunden. Han fik en rigtig dårlig start. Lad mærke det. Sving der, det var jeg bare ikke gode venner med i går. I går formand, det der regnvejr, så det der sving, det ikke lige mig. Lasse får en rigtig dårlig udgang af det der sving der. Og det giver så mig lidt frihed. Lidt. Ikke meget, men. Så det sving, det første sving her, så ned igennem Rose, så op til det første, så op til det jeg kalder sving 2, men det er det jo så ikke. Men der plejer det. Jeg har god styr på det, men. Så kommer der lige nogle sving, hvor Viberen ikke er super, synes jeg ikke. Men
den kan ikke både være super duper på langsiderne og så god i svingene også. Det er sådan, man er nødt til at kompromisere en lille smule. Kommer tættere og tættere på der. Det er vist kun et spørgsmål om tid. Spørgsmål hvor meget tid? Det var meget han henter her i svingene, det er helt vildt. Her der har vi det godt. På de stykker. De her små lige stykker her, der har vi den der gode acceleration for viberen og så top speed for viberen. Det er altså en god kompetition. Men bare helt op. Jeg er lidt jeg er lidt glad for den start, eller den måde vi fik min start i stedet her. Jeg fik startet godt, og jeg fik holdt pladsen, og jeg kom egentlig godt med, men det er bare det her regnvejr, det er ikke det er ikke lige min kop te. Det er glat. Jeg prøvede først på intermediate, men det måtte jeg opgive. Jeg kan godt lave en enkelt hurtig omgang på dem, men det er lidt ligesom, de der super soft, og så det er ligesom, det er ikke min kop til at køre på de der super soft, det går åbenbart. Ja. Og han er helt oppe og sige goddag. Altså hvis han havde det der lever i på en pænere bil, så ville det være fedt, men altså jeg kan bare ikke klare den bil. Jeg er heller ikke en big fan af, at man tager biler med. Så det er jo, at folk de tager de biler, som spillet tager med som i GT-biler, men der findes jo ikke en bil, GT3-bil. Det er sådan lidt. Det er det der VTC-biler, der er jeg ikke vild med, man bruger i spil. I GT-klasserne, men sådan er det jo. Der er nogen, der vil med dem, så kommer de jo med, det er jo klart. Sådan er det jo. Men så kom han forbi der, og vi ligger bagved og forsøger at følge med. Sådan set, det er sådan set bare, så lang tid jeg kan holde mig bagved ham i slipstream der, og forsøge at få lidt hjælp der, så er det jo fint. Jeg skal væk fra ham, ham der. Ham skal jeg væk fra. Fordi hvis han får bare en lille finger, så tager han hele armen, så vi skal helst holde ham på en armslængde, og så lidt til. Vi springer lidt frem og ser, om der sker noget spændende, fordi der sker ikke rigtig noget her. Han kører bare lige så stille kører han bare længere og længere væk. Jeg får heldigvis holdt Lasse lidt væk, så vi kører lige lidt frem og ser, hvad der sker. Så fik vi de forreste i pit, så overtager jeg så føringen for dem. Det bliver så en kort frist, for jeg kører i pit efter den her omgang. Vi tager lige en omgang udefra med bilen, så kan I jo lige se, hvordan det ser ud.
så Feffe, vi kører forbi der. Det havde været lidt sjovt, hvis det havde været bagmand. Vi er oppe ved det længste pitstop i verden. Der er vi igen. Så er vi klar til at køre igen. Vi kommer ud bag ved bagmand. Så. Og tror vi får Lasse ud lige om lidt. Der. Så vi har et rimelig godt forspring til Lasse og langt op til dem foran, så vi prøver lige at se om det sker noget spændende, så vi stopper op her lige for en kort pause. Så kommer vi op bag ved PSA USA. Og skal tage ham med en omgang. Jeg lige med lygteren for at fortælle ham, at jeg er bagved, og han lige skal tænke på, at der er en hurtigere bil bagved ham, men det ser umiddelbart ikke ud til, at det er nogen effekt. Så går jeg indenom, og det gør, at man kommer lidt længere ud i svingen, og så forsøger han at køre overhal igen, og det er simpelthen, altså, jeg synes ikke, det er i orden, altså. Det hedder så, at man ikke skal give plads til den, der kommer bagfra. Man behøver altså heller ikke at gøre det mere besværligt end højst nødvendigt. Altså, det er ikke første gang, hvor det er svært at komme forbi ham, når man er ved at overhale ham en omgang. Jeg synes godt, man kan godt være en lille smule mere hjælpsom. Fordi altså, man behøver ikke sænke en, der er en omgang foran en til. Altså, det er ikke. Det burde være en selvfølge, at man ikke gør det, men sådan er det jo. Det er jo en smagssag og smagsbag, men jeg siger bare min mening, så sådan er det. Men jeg kom forbi, og nu trækker jeg så fra ham ligesom om, at han. Ja, så ja. Men sådan er det. Vi kører videre og ser, om det sker noget spændende. Der skete ikke rigtig mere. Det var sådan lidt et lille palle alene i verden løb. Jeg lå sådan med langt op til bagmand og langt ned til Lasse, så. Så det var sådan lidt. Så desværre så går min benzinpumpe i stykker her på det sidste stykke, så jeg har meget svært ved at få noget gas på bilen. Så det er meget, meget svært at køre stærkt på det sidste stykke. Men så det ender med at blive sidste omgang. Velkommen til, eller tak for løbet på svømmehallen Spa. Og vi ses næste gang på Suzuka, en af verdens bedste racerbaner, så det kan kun blive spændende. Vi ses senere.
Bye bye.